iPhone 5. Og I skal søge efter Flex Store, og så skal I trykke op i venstre hjørne, og så trykker I på Home, og så trykker I på den der knap 9 ting, den der, hvor der står 9, og så installerer I der, og så går I ind på indstillinger og trykker godkend. Og det er sådan, man gør det. Bye.